Vi skal så småt til at slutte, men vi skal lige se på, hvad vi sender i morgen, torsdag den 21. Den 20. Onsdag den 20. maj. 16.30 TV-aktuelt, Titograd, den svære vej mod socialismen. 17.15, fuldkommen ligeglad, det er en genudsendelse fra den 12. maj med Niels Hausgaard. Kl. 18 er der nyheder fra Tekst-TV, så er der pause fra 18.05 til 18.50, hvor vi sender programmet Nu skal du se, og vi skal besøge Zoologisk Have i København og se på dyreunger sammen med direktør Bent Jørgensen. 19.20 en programoversigt. Og det er i morgen, at Heinz Holliger modtager Sonnings musikpris 1987. Vi sender en direkte udsendelse fra Tivolis koncertsal, hvor den schweiziske oboist Heinz Holliger spiller Mozarts obokoncert og derefter får overragt årets musikpris. Og det er kl. 20. 20.35, femte del af den engelske tv-serie Ud fra skyggen. 21.25, ugens gæst. Kl. 22, det tredje og sidste program i vores Afrika-serie, og det hedder Bella. Vi besøger et folk i Burkina Faso. Og 22.25, et finsk satirisk program, der hedder Finske Bryster. Og vi slutter 22.50. Midnatsradioavisen god aften. Amerikanske kongresmedlemmer kræver, at USA's beskyttelse af kuwaitiske olietankskibe i den persiske havbugt overvejes igen. Antallet af terroraktioner i Vesttyskland er stigende, viser en opgørelse fra det vesttyske sikkerhedspoliti. Dansk økonomi bliver forværret, spår økonomiministeriet. Skattevæsenet går i gang med en omfattende undersøgelse af aktieselskaber. Folketinget har vedtaget et forbud mod, at danske skibe transporterer våben. Vejrudsigten kort, det bliver ret skyet med byger, i nattemperaturer ned til 5 grader, onsdag mellem 10 og 13 grader. Amerikanske kongresmedlemmer kræver nu, at USA endnu en gang overvejer sine planer for at beskytte kuwaitiske olietankskibe i den persiske havbugt. Kravet kommer efter, at irakiske fly i søndags angreb en amerikansk fregat og 37 ombord blev dræbt. Den amerikanske regering vil lade kuwaitiske olietankskibe sejle under amerikansk flag for at beskytte dem mod angreb. Præsident Reagan sagde tirsdag, at der ikke er ændret på planerne. Fiji-øernes premierminister, som blev afsat ved et ublodigt militærkup i sidste uge, blev løsladt tirsdag efter 6 dage i militærets varetægt. Premierministeren kræver nu, at kuplederne stilles for en domstol. Forinden havde oprørets leder sagt til sine soldater, at han var parat til at blive anklaget for forræderi, om det så skulle koste ham livet. Den britiske dronnings generalguvernør på Fijiøerne siger, at han nu har kontrol over øen, og at han vil udskrive nyvalg. Terrorismen er tiltagende i Vesttyskland, viser en opgørelse fra det vesttyske sikkerhedspoliti. Sidste år blev der begået 318 terroraktioner, eller 100 flere end året før. På et pressemøde sagde den vesttyske indenrigsminister Friedrich Zimmermann, at det især er venstreorienterede grupper som Rote Armee-fraktion, revolutionære celler og nye venstre, der står bag terrorhandlinger i Vesttyskland. Vi har sikre holdepunkter for, at terrorgruppen Rote Armee-fraktion har gennemført en omfattende nyrekruttering, der gør organisationen lige så stærk, som det var i midten af 1970'erne, sagde Zimmermann. En mindre andel af terroraktionerne gennemføres af højere ekstremistiske grupper. Det vesttyske sikkerhedspoliti opgør antallet af personer, der er tilknyttet venstre ekstremistiske grupper til 63.000, mens de højere ekstreme tæller 22.000. I opgørelsen over antallet af personer i venstregrupperne medregner det vesttyske sikkerhedspoliti også medlemmer af det lovlige kommunistparti i Vesttyskland. Dansk økonomi er på vej ned ad bakke. I en oversigt fra det økonomiske sekretariat hedder det, at produktionen vil falde,
Arbejdsløsheden vil stige med 15.000, og konkurrenceevnen over for udlandet vil blive dårligere. Men som et lyspunkt spår det økonomiske sekretariat, at underskuddet i de danske betalinger til udlandet i år vil blive 13 milliarder kroner mindre end sidste år, hvor underskuddet var på 35 milliarder kroner. Statsminister Poul Schlüter forudser, at underskuddet bliver endnu mindre end det økonomiske sekretariat spår. Statsministeren sagde efter dagens ministermøde, at rapporten ikke fuldt ud afspejler den stigende tendens til, at betalingsbalancen forbedres, som opgørelsen over årets første tre måneder viste mandag. Skattevæsenet går i gang med en omfattende undersøgelse af aktieselskaber og hovedaktionærers skatteforhold. Det sker blandt andet for at få konstateret omfanget af skattesnyd. Skattevæsenet vil ikke på forhånd afvise, at statskassen er blevet snydt for millioner, skriver Berlingske Tidende. Amtsskatteinspektør Gunnar Pedersen siger til bladet, at det er første gang, der bliver sat målrettet ind over for hovedaktionærer og deres selskaber. Undersøgelsen var godt et år, så først til den tid kan skattevæsenet sige noget om udfaldet. Det er ofte et problem for skattevæsenet, at et aktieselskab ligger i en kommune, mens hovedaktionæren bor i en anden. Skattemyndighederne har hidtil kun i begrænset omfang foretaget sammenligninger af deres selvangivelser. Derfor er det et af de områder, hvor der vil blive sat særligt ind. Den skærpede kontrol skal ses i lyset af, at Rigsrevisionen har rejst kritik af skatteforvaltningernes selskabsligninger. Folketinget har vedtaget Socialdemokratiets forslag om forbud mod våbentransporter. For forslaget stemte foruden Socialdemokratiet De Radikale, SF og VS. Kristelig Folkeparti undlod at stemme. Dermed skete det usædvanlige, at regeringspartierne ikke stemte ens. Justitsministeren blev pålagt at udarbejde en lov, der forbyder våbentransporter til krigsførende lande og konfliktområder. Regeringen stemte imod forslaget, fordi den mener, at det er et afgørende brud på dansk skibsfartspolitik, som altid er gået ud på at støtte en fri og international skibsfart. Omkring 15.000 landmænd demonstrerede tirsdag i Bruxelles, da EF's landbrugsminister begyndte forhandlinger om at begrænse EF's støtteordninger for landbruget. EF-kommissionen mener, at støtteordningerne på visse landbrugsvarer skal skæres ned med mellem 5% og 15% for at komme overproduktionen til livs. EF's landbrugsminister fortsætter deres forhandlinger onsdag. Beslutningerne skal træffes senest med udgangen af maj. I Storbritannien offentliggjorde de to store partier deres valgprogrammer tirsdag til parlamentsvalget den 11. juni. Labours fem vigtigste punkter er, at arbejdsløsheden skal ned. Labour lover 1 million arbejdspladser over 2 år, mens sundhed, uddannelse, boliger og pensioner skal forbedres. To emner, der indtog en fremtrædende plads på Labours kongres for 9 måneder siden, er næsten forsvundet, nemlig forsvar og privatisering. Den konservative regeringsleder Margaret Thatcher sagde, at hendes parti vil bygge videre på 8 års præstationer. De konservative går til valg på spørgsmål om økonomi, forsvar, lov og orden, bolig og privatisering og uddannelse. De konservative mener, at forældrene til børn i de britiske grundskoler skal have mere indflydelse på deres børns undervisning. Hver skole skal have eget budget og frigøres fra den nuværende stramme byrådskontrol. Privatiseringen, det vil sige salg af statsvirksomheder på aktier til private, skal fortsætte. Næste gang bliver det vand- og elektricitetsværker. Margaret Thatcher afviser enhver snak om regeringssamarbejde med andre partier. Vi lover ikke først en masse i valgkampen for derefter at kompromisse det hele væk, sagde Margaret Thatcher. Vælgerne ved, hvor de har os. De kan stemme imod, hvis de ikke kan lide vores valgprogram. Der er stadig ikke enighed om pengene til det nødberedskab, der skal sættes i gang, når 4.000 falkreddere torsdag går i strejke. Redernes forbund SID stiller krav om, at redderne skal have 90 kroner i timen hele døgnet for at varetage nødberedskabet. Falks personalchef oplyser, at Falks ledelse overvejer kravet til parterne mødes onsdag. Under konflikten vil alt livstruende blive kørt, det vil sige ambulance og brandudrykninger. Det er Falk forpligtet til. Men konflikten vil blandt andet standse biltransporter i hele landet, mens der i København og Frederiksberg er kommunale aftaler om ambulancekørsel. Bankforeningen har ikke færdigbehandlet sit forslag til, hvordan småsparere i de danske pengeinstitutter kan sikres for fremtiden.
bankforeningens formand, Bent Hansen, siger, at beslutningen er udskudt til næste mandag, fordi man ikke blev færdig med at drøfte forslaget igennem. Til gengæld er Sparekasseforeningen nået til enighed, og ifølge TV-avisen er der ingen tvivl om hovedlinjerne i et fælles forslag fra de to foreninger. Det går ud på, at både private og erhvervsdrivende skal sikres fuldt ud og for alle normale indskud op til 200.000 kroner. Opsparing til pension, bolig, børn og uddannelse skal sikres fuldt ud uden loft. Forslaget til en garantiordning skal industriministeren have i hænde inden udgangen af denne måned. Og vejrudsigten, der gælder til onsdag aften for hele landet. Det bliver ret skyet med byer og temperatur i nat ned til 5 grader, og i morgen fra 10 til 13 grader. Ved den jyske vestkyst bliver det op til hård vind eller stiv kuling fra nordvest, men over de østlige egne bliver vinden noget svagere. Der er kulingvarsel for ydre Skagerrak, sydlige Utsira, Fisker, Tyske Bugt, Viking, Orkney Shetland, Fladen, Dokker, Humber og Thames. Det var Midtradioavisen, redaktion Lisbeth Kolin og Troels Aagaard. Og i program 3 er der natradio lidt endnu, nemlig frem til klokken 1, og det er i aften med Christian Flagstad. Så har vi slet ikke mere at byde på andet end at sige tak for i aften, på gensyn i morgen. Godnat og sov godt.